Jeg kom jo fra Tyskland 1967. Mødte jeg min mand, Henning Christiansen, i Düsseldorf, og jeg studerede hos Josef Beuys. Så kom vi, han lå i skilsmisse så, og så videre. Så kom jeg til Danmark, og vi var i sommerhus hos Hennings forældre ved Isefjorden, for han blev skilt, han havde ingenting. Nå, så flyttede vi herned på gården i 1970, januar 1970. Det var en konstant kamp. Jeg var jo pludselig i et ganske almindeligt ægteskab, hvor manden stadigvæk, og min mand var jo faktisk 11 år ældre end mig, gammel generation. Han har aldrig rørt en karklud eller noget som helst. Det var ustandslige kampe. Men på den anden side har han været fantastisk optaget af mine ting. Han har støttet mig, hvor han kunne. Alle folk synes, det er helt fedt. Hele den unge generation, hvad er det fedeste billede på stedet? Så kan du selv se. Ja. Fedeste billede. Så begyndte jeg at skrive en del små, meget, hvis man nu ser det fra i dag, nogle små poetiske, surrealistiske fortællinger. Og jeg kalder dem selv for en afskedstagen. En afskedstagen med min fortid i Tyskland, mit bagland, og pludselig være flyttet til en øde ø her, som var ret øde. Mit anliggende, som jeg var ikke klart udtrykt, det var noget meget vemodige, meget længselsfuldt, meget depressivt. Mange har interpreteret de tekster. Så hold da kæft, du må være en kæmpe psykisk krise. Nå, så det vil jeg ikke, men jeg har skrevet de her tekster. Jørgen Leth sad i noget, der hed noget med eksperimentalfilm i Danmark. Det var sådan noget nyt indrettet. Og han havde jo sine venner og sagde, vil du ikke lave en film? Og så sagde han til mig, Ursula, han har søgt nogle af mine billeder og mine historier. Så sagde, ved du hvad, du kunne da lave en film. Nå, sagde jeg, så fint, jeg vil gerne lave en film. Og så siger han, jamen så skal du skrive en synopsis. Og så skrev jeg noget og sagde, siger han så, du skal vist arbejde lidt mere med det, prøv at lave en rigtig manuskript og sådan noget. Og så gjorde jeg det, og så fik jeg 80.000 kroner til at lave filmen Skarpretteren. Og så fik jeg Danmarks bedste fotograf, filmfotograf dengang, som jeg kendte, Henning Kammer, og super filmfolk og lydfolk og da. Og så jeg fik jo de allerbedste folk til at kunne lave perfekte billeder, som jeg ville have det. Jeg var ikke interesseret i flip. Jeg ville bare det der. Og jeg vil sige, hvorfor den film har skilt sig ud fra hele 70'er spektrum, hvor alle rendte rundt med de her 8mm kamera, det er fordi jeg er billedkunstner. Når jeg fik mulighed for at lave en film, så tænker jeg i billeder. Den har indtaget en plads. Ja, efterhånden er det sådan, det må jeg jo sige, det er en kendsgerning, at den er blevet som kultfilm. Fordi den film har netop overlevet på grund af dens ene side, dens meget, meget fantastiske kvaliteter. At den der prægnans, jeg tror også, når jeg ser film, nu ser jeg den jo nogle gange, mere end jeg har lyst til, hvor jeg bliver konfronteret med den, og så kan jeg selv sidde og græde. Når jeg ser mig siddende der, jeg kan begynde at græde, når jeg sidder i den der valmuemark, og skarpretteren står og strøger i valmuet, og jeg har den der sang, som jeg jo har fundet fra min gemmer, som handler om den der fortabte kærlighed, og hvordan alt er helt dybt melankolsk, hvor pigen og han mødes, og pludselig, der er ingenting. Og så kan jeg bare græde, fordi
Det er så dybfølt og så afgrundsdyb en fortvivlelse og en længsel, der ikke gik i opfyldelse. I 1. verdenskrig, der var de der kæmpe, gruelige slagter, og der er kilometervis af grave. Og man siger, at på de grave vokser der valmuer. Det er blodet. Det er... Ja, nu begynder jeg at græde. Hver gang, det berører mig dybt stadigvæk. Så den valmur, den bliver sådan et billede på døden, blodet, det forgængelige. Og så når jeg lavede min film, så var valmuren meget vigtigt, fordi det er både det er en dødsblomst, men det er også det der flygtige, det smukke. Hvis du plukker den, så falder bladene af. Så den har sådan en dyb symbolik. Og derfor begyndte den der blomst at have sådan en betydning for mig. Og når jeg kigger på de nye valmuer, så er de sådan en slags dødsmaskiner. De er sådan, der nærmest cirkulær. Det er et symbol, et billede på drab, på tilintetgørelse. Så på den måde er valmuen i min historie bliver aktuel igen, men på en anden måde. Jeg gennemspiller i filmen alle de der roller, kvinden som offer, kvinden som elskerinde, kvinden som mor. Kvindebevægelsen var det vigtigste i mit liv. Ikke? Når vi fik kvindebevægelsen, rødstockings, redstocking, rødstrømperne, det var bare et signal. Nu sker der noget. Så alt har stået under det tegn. Det har jeg set det hos min kollega i Düsseldorf dengang. Der er ikke nogen, der kommer tilbage. Og så sagde jeg, jeg skal overleve. Så det var sådan et virkelig krav til mig. Jeg har aldrig lavet så meget som i det år, i 1971, hvor jeg så fik min datter, og jeg lavede 2 film, jeg klippede, jeg malede billeder, jeg lavede kostymer, jeg lavede 1000 ting. Og det var kun fremdrevet, eller initieret af det, at sige, jeg skal ikke underlægge. Jeg skal ikke gå ned med flaget. Så det var en god tid på mange måder, selvom dybt kaotisk. Nu har jeg har Statens Museum jo købt alt omkring skarpretteren, kostymer, ting og sager, everything. Og det er jeg super glad for, fordi som Birgitte Anderberg sagde, jamen det er jo en trone i tidlig dansk feministisk kunst. Fint nok. Jeg har altid arbejdet med eventyrene, med myterne og sagn. Jeg har en hel kasse stående. Jeg har masser af eventyrbøger, fordi min mor var genialt til at fortælle eventyr. Skarpretterfiguren, den sniger sig ind på mange måder, fordi det galt jo om at definere sit eget billede, kvindens billede, i oprør og i modstand mod det mandlige, det patriarkalske. Og så kom på en eller anden måde igen det der eventyrverden, hvor der er en bødel, en skarpretter. Han har et job, og det job er, at han slår ihjel. Det er hans job. Og så tænkte jeg, når jeg laver den film, og hvordan skal jeg beskrive den der vanvittige eller umulige definition. Hvad er mand? Hvem er kvinde? Så siger skarpretteren mand eller kvinde? Hvem ved? Men skarpretteren er så den der figur, som er ikke ondt i sig selv. Ligesom manden går ud fra, er ikke ondt i sig selv. Men den mand er sat til at dræbe. Og jeg gik så vidt at sige, jamen her, han repræsenterer det herskende, det patriarkalske. Han er ikke ondt i sig selv, men hans gerninger, hans værv, det er at dræbe. Og når jeg lader mig henrette af skarpretteren, så er det jo en meget symbolsk handling, at jeg lader mig halshugge som en, for at komme af, for at blive genfødt. Af med hovedet, og så bliver jeg genfødt. Som en ny kvinde.
Ikke? Så det er sådan set budskabet i den film. Jeg havde en god veninde, som hedder Dorothy Giannaone, som var kæreste med Dieter Roth, som jeg havde mødt i Düsseldorf, og jeg fortalte hende om min film. Og så siger han, Ursula, the next great moment in history is ours. Og mens vi redigerer film, vi var faktisk færdige, og der er det billede på porten med mit afhugget hoved. Her skal jeg lide i mange år endnu, og alt er dybt. Og så skriver vi den sætning til allersidst. Det næste store øjeblik i historien tilhører os. Og det var sådan den der redningsplanke at se, wow, nu har jeg et lille lys. Prøv at høre mine anbefalinger. Jeg tror, det er 86. Der var det sådan, at nu Per Kirkeby dengang var en meget god og meget god ven af os. Og jeg tror, han sad i et eller andet også, ligesom med Jørgen Leth dengang, og sagde, Ursula, de der tekster, du har skrevet dengang, det var faktisk en rigtig gode tekster. Du kan lave sådan en lille bog. Så fik jeg ligesom den mulighed for at sige, jamen alle de tekster, som ligger bare i nogle bunker, at det bliver sådan mit manuskript, med min mands musik, partiturer, og så det bliver både synopsis eller manuskript og mine fortællinger. Det er en meget lille bog. Så den var vigtigt, at jeg ligesom fik det samlet. Ilden, das Feuer, der skriver, den dag Beuys døde, stødte en rovfugls hoved med et smæld mod ruden. Den fløj derefter tumlende i lav højde ud over marken. Syngende kvinder, marker ved Valmor, den røde skarbræt og de mange små børn, det er for længst forbi. I den sø ror vi rundt. Jeg ror og ror. Det er beretningen fra en kyst, hvor jeg engang boede. Nu får jeg tårer i øjnene, fordi det var altså første gang efter Skarbrætteren, at den overhovedet bliver aktuelt igen. Gennem den der tilbud om at lave den her lille bitte bog. Men den her lille bitte bog, den har jeg så trukket efterhånden mange spor. Louise Sidenius, som så sidste år i maj, det var i maj, der var en stor udstilling på Charlottenborg, som hed 1000 Books. Og så ringede Louise til mig og sagde, jeg kendte hende ikke, og sagde, Ursula, jeg har lavet 10 kæmpe silketryk af din stils fra Skarbrætteren. Nå, sagde jeg så, hvorfor har du gjort det? Hvor har du fundet det? Jamen, jeg fandt den her lille bog et eller andet sted. Og jeg synes, det var så fantastisk. Og nu vil jeg bare bede dig om du ikke godt vil være så sød at kigge på den. Hun havde så læst de her tekster. Så synes hun, de var jo helt fantastiske. Og så lavede hun en bog, og det vidste jeg heller ikke noget om. Det har hun bare lavet. Og så har hun skaffet sig fra filmen alle mulige sekvenser og laver en bog, og den var sådan helt håndtrykt. Det har hun bare gjort. Altså, jeg har ikke haft nogen indflydelse på det. Og den fik vi socialprisen for. Så det var jo meget flot. Ja, man føler sig sådan som jeg er jo tilflytter, men den her ø bliver til min ø. Hvordan var det i filmen? Høje sølvstamme, og så står jeg der. Jeg tror, hvilken var det? Jeg tror, jeg står sådan her. Står jeg sådan der, ikke? Skynd dig. Skarbrætteren venter. Stil kurven i hans vindueskarm og gem dig i krogen. Snart vil skarbrætterens hus forsvinde i havgusen.
Det er nu i 48 år. Jeg elsker det her sted.